87. 88. 89. 90. Har Basker. Hvad laver du? Han er jo styrketræner. 94. 95. Okay, 96. men det virker som, du laver vildt mange gentagelser. Hvorfor gør det? Men jeg så den her video af løbelab, som jeg skal træne specifikt. Og jeg skal træne specifikt til løb, så skal jeg tage mange gentagelser. Okay. Jeg tror ikke, det er helt sådan, det fungerer. Det er vigtigt at lave styrketræning, og der er sindssygt mange gode grunde til det. Men styrketræning, det er grundlæggende bare, at du vælger nogle øvelser, hvor du kan lave en dosering, der gør det muligt at nærme dig noget udtrætning. Okay, så hvad skal jeg gøre i stedet for? Man kan godt lave squats, men så skal der nok nogle kilo på, når man er lige stærk som dig, ikke? Så det kunne jo være en back squat. Det her, eller hvad? Ja. Fedt. Det synes jeg, du skal prøve. Fedt. Ja. Køb bare her. Tror du ikke, du skal starte måske med lidt færre kilo? Nej, jeg har den. Okay. God fornøjelse.